jeg vise dig, hvordan du bruger en Manduka Duo. Den ser sådan her. Og du kan bruge den med eller uden hoftebælte. Det kan man nemlig lyne af. Rigtig rart, hvis du lige har født og ikke kan lide, der noget, der strammer på maven, eller du for eksempel har fået kejsersnit, så kan du lige lyne mavebæltet af. Og ellers så er resten præcis det samme, hvordan man strammer det hele. Så nu starter jeg lige med at tage mavebæltet på. Skal have det her mesh-stof ind mod mig. Klikker og strammer. Sådan så det passer. Sådan her. Nu bliver det ens fuldstændig, om du har den på den ene eller den anden måde. Der er det her kryds her. Nu tager den på. Man kan klikke op der også, og så tager det på og klik bagefter. Det vælger jeg ikke at gøre. Den er klikket her. Og mit hoved skal ind mellem de to i sådan noget jersey-stof her. Så armene ind her. Krydset op over. Sådan der. Og så justerer jeg ved at hive i de her stropper her på ryggen, sådan så selen passer til mig. Og jeg skal bare have den spændt helt ind. Sådan der. Barnet skal sidde. Jeg har ligesom sådan en her på, og så sidder barnet nede i sådan en lomme. Så jeg justerer selen, så den passer til mig. Og bagefter, så justerer jeg så alt det her, så det passer til mit barn. Så nu spænder her på skulderen. Dem klikker jeg op på. Sådan der. De små stropper, der sidder her, dem bruger jeg til at justere højden på mit panel, men det kan jeg nøjes med at gøre, når barnet er kommet i. Nu vender jeg ligesom rangen ud af her. Så er der nogle huller. Jeg løsner lige den. Nogle huller her, hvor barnets ben skal ned i. Så nu tager jeg lige mit barn. Sådan der. Lægger det op i en bøvse højde her. Så finder jeg lige det ene hul her, og det andet hul, det er hernede. Kom foden der. Skifter lige skulder, så jeg har lidt bevægelsesfrihed her. Og det andet guider barnet ned. Løfter selen op og trækker lige stoffet stramt. Den er lavet i sådan noget viklet stof nemlig. Trækker det op her, klikker, bytter hånd, klikker den anden side, sådan der. Og jeg kan allerede se nu, at det her panel er alt for højt til den her dukke, så jeg justerer ved at hive i det her. Der er sådan en glider sådan. Det skal bare være så stramt som muligt. Bytter hånd, gør det samme over i den anden side. Så skal jeg have strammet hele panelet her omkring mit barn. Rykker lige ned, sådan, så mit barn også kan trække vejret. Og så ved jeg, at det her manduka-mærke, det skal sådan sidde her i midten. Kan jeg godt trække det lidt ned under numsen. Sådan der. Det fungerer ligesom med en ringslynge. Så der strammer man igen i den retning, hvor stoffet kommer fra. Så her så strammer jeg sådan lidt opad. Så strammer jeg bare sådan hele vejen henover. Stoffets bredde her. Skal passe på, at jeg ikke kommer til at trække for meget i den ene side, fordi så smutter alt stoffet over her. Så strammer jeg den anden side. Og drej lige barnets hoved. Det gjorde lige ondt der. Strammer hele vejen ned igennem. Nu begynder det sådan at sidde mere og mere stramt her. Men jeg vil godt lige have her, så der er noget løst. Det kan jeg sådan trække hen til ringen. Stoffet igen. Og igen får det strammet
rigtig godt. Der var lige en masse overskydende stof der. Sådan. Nu sidder selve panelet her rigtig godt og stramt, og mit barn der støtter det rigtig godt. Så de her haler her sætter jeg, hvis jeg har hoftebæltet på, så er der sådan en sjov flap. Sætter jeg den ned under. Hvis jeg ikke har hoftebæltet på, så kører det bare ned under numsen på mit barn. Binder lige en knud. Fordi så er de væk. Så mit barn sidder her og støtter rigtig godt. Laver lige sikkerhedstjekket. Er der fri luftveje? Det er det. Jeg kan få to fingre under hagen. Kan jeg slippe uden at mit barn ændrer position? Det gør jeg. Det sidder virkelig godt og stramt. Der er ikke noget, der gør noget her. God støtte til nakken. Det er der. Der er endda lige sådan en lille... Det er ikke nogen hætte, men bare lige sådan en, man lige kan sådan føre op over. Der er stadigvæk fri luftveje. Ikke noget, der dækker ansigtet. Kost sådan bare... Hold ned. Nå. God støtte til nakken. Det er der. Hænderne op ved ansigtet. Det var det. Stoffet glat og stramt ned over ryggen. Og ryggen er rundet. Det er den. Stof fra knæhæs til knæhæs. Det er der. Og knæene højere end numsen. Det hele er der. Og så er det lige, hvordan føles det for mig? Det føles faktisk rigtig godt. Jeg har lige... Fordi når jeg så strammer stoffet her, så strammer jeg ligesom også resten af selen. Og så kan jeg løsne, måske bare lige finde det. Det var der jo, dernede. Og så nu kan jeg lige trykke lidt med tommelfingeren, sådan der. Så bliver det lige lidt rarere for mig. Så er vi klar. Det geniale med den her sele, synes jeg, er, at jeg først tilpasser delen til mig, og så tilpasser jeg den til mit barn, så det, jeg kommer ikke til, og fordi jeg skal stramme selen til mig, kommer jeg ikke til at stramme for meget over min barns ryg, sådan så at det kommer til at rette ryggens rønding ud. Det kan man nogle gange godt komme til med de almindelige seler, fordi skulderstropperne sidder fast her midt på panelet, men det er ikke tilfældet med den her, fordi jeg strammer, så det passer til mig, og jeg strammer, så det passer til mit barn. Rigtig god sele. Eneste minus er jo, at barnet sidder inde i en i sådan en slags lomme, så det er svært at have hud mod hud. Dog er mit bryst frit, og med min bryststørrelse ville jeg godt kunne få et bryst frit, og ville kunne amme i den her. Jeg skal lige løsne den lidt på mig, så barnet kommer længere ned. Barnet er stadigvæk, sidder stadigvæk stramt i stoffet, men det ville jeg godt kunne. Men vi kan ikke være hud mod hud, som i de fleste andre bæreseler, eller for eksempel en strækvikkel. Men en rigtig god og almindelig bæresel til de helt små, kan jeg lige vise. Hvis jeg så ikke synes, det er rart med det her hoftebælte, så sidder der sådan en lynlås herinde. Den finder jeg lige. Nå, der var den. Så kan jeg lige lyne op her. Lige lidt op med mit barn og lige strammer ind her, fordi nu har jeg jo ikke støtten fra hoftebæltet længere. Sådan der. Og så binder jeg knude under numsen igen. Og så er min mave fri, og hvis jeg har fået kejsersnit, så er kejsersnit eget også fri. Sådan. Alt i alt. En rigtig god sele. God fornøjelse. Når du så skal have dit barn ud igen, kan du lige vinke knuden op, og så kan du hive i den her strop her, for lige at løsne det her panel. Bare lige lidt. Så klikker du spænderne op, så er den for at støtte din babys nakke. Byt hånd undervejs. Sådan. Lægger jeg lige barnet fremme. Du kan se, så sidder det inde i sådan en her. Men der er rimelig
rimelig okay plads til, til at kunne få et bryst ud. Så den kan jeg godt armes i, og man kan så have hud mod hud i det felt.